Du er frisk, ikke? Kom nu. Kom nu. Okay. Og det her, det gør du? Det gør jeg så tit, jeg kan. Er du med? Jeg er med. Du, ved du hvad? Du viser mig lige, hvordan man gør. Og så kommer jeg lige efter. Du kommer med? Jeg kommer med. Okay. Jeg er med. Hele vejen. Det er ikke så slemt, som man tror. Nej. Altså. Det er bare lige. Er du med? Okay. Ibi. Ej, for helvede. Ej, hvor er du streng, du lukker mig. Satan. Ibi. Ej, hvor er du streng. Ej, jeg turde ikke. Ej, en kylling. Jeg turde ikke. Ej. Ej, men jeg synes, det var frist. Synes du det? Ej, det synes jeg. Men det er pisse dejligt. Hvor tit gør du det? Så tit, jeg kan komme til det. Ja. Fordi det er jo, det er jo adrenalins kick. Der er nogen, der siger, at det svarer lidt til en lykkepille. Bare sundere, fordi der siger, nu pumper blodet rundt i min krop. Jeg kan godt se, at du er lidt rød nu. Det gør du ikke. I din krop. Nej, min krop. Nej. Nå. Nej. Jeg har taget noget med. Ej, fuck. Det måtte jeg jo. Jeg hoppede jo ikke i, vel? Nej, så du skylder. Lidt kogt vand. Ej, hvor fint. Og en kop med noget grønt te. Hvorfor forstå det dejligt. Noget bacon. Det er mærkeligt. Nå, vi har det. Så tænker jeg lige, vi kunne hygge os lidt. Ja, det kan vi. Jeg skal simpelthen høre noget om det der vinterbadning der. Det der. Ja. Hvorfor? Hvorfor? Jamen, jeg tror fordi, at jeg... Jeg altid fryser sådan. Jeg har helt vildt dårligt blodomløb, tror jeg. Ja. Og så har jeg fundet ud af, at det her det er det eneste, der sådan rigtig kan gøre mig varm. Lige efter, så vælter blodet rundt i hele kroppen. Ja. Det er sådan en adrenalinsk kick. Hvor længe var det ved? Jamen, jeg synes, altså varmen var ikke så længe. Men det der rush, jeg tror, det er sådan noget endorfiner noget. Det var altså flere timer, hvor man sådan er lidt høj og lidt kæk. Og så går det over igen. Men altså, som sagt, lykkepille, ikke? Ja, ja. Hvor længe har du har gjort det mange gange? Ja, jeg tog meget højt. Nej, hvad hedder det? Jeg tænker bare, hvor mange gange, hvor har du startet fra du var lille med det her, eller er det ny? Efter vi flyttede til Amager, så vi bader enormt meget hele tiden, og jeg har to drenge, og de bader bare hele tiden. Der er ingen, der har noget imod det, når I foreslår det derhjemme, så går vi ned. Mine drenge elsker det helt vildt. Og så er der en feature herinde, som jeg ved ikke, om du har set, men det er jo, at man kan kigge ind til drengene. Kan man kigge ind til drengene? Her kan man kigge ind til drengene. Nu er der ikke nogen lige nu. Men de kan jo ikke kigge over til os. Det er smart. Så de hopper jo, den ene tatoverede mand efter den anden hopper ned. Nu tænker jeg ikke lige på tatoveringer, når du siger, det er, det er de hopper mange. I. Jo, der er mange tatoveringer. Men de er nøgne. Ja, de er helt nøgne. Og så kan man stå lidt her og gemme sig. Og det er jo så også en lille bonus. Gud, det må du ikke sige. Nej, det er sikkert ikke. Det er sådan lidt ærgerligt. Der er desværre ikke nogen mænd lige nu. Nej. Ej, det kan jeg godt forstå. Det er delen, du er måske koldt derude. Okay. Nå, og hvad, hvor tit skal man gøre det, for at det virker? Det er der ikke, det er ikke nogen regler om. Man skal bare gøre det, når man har lyst. Okay. Det er rigtig fedt, hvis man har været ude at løbe, eller eller andet, er helt svedig, og så lige det der. Okay. Så nå, du kunne godt finde på at tage en løbetur herude? Løb på stranden. Ja, løb rundt på stranden, og løber ned så på stranden, og så hoppe i. Okay. Så føler man sig lidt... Yes! Ja. Det er fedt. Det er en klub, ikke? En loge. Det, det hedder det kolde gys. Ja. Og det kolde gys har hvor mange medlemmer? Ej, jeg ved det faktisk ikke. Jeg tror, det er 2.000 eller sådan noget. Der kommer en til. Hej. Hej. Velkommen til. Hvor mange medlemmer er der i det kolde gys? Mange. Ja, mange, men det er flere tusinde. Ja. Og nu er der lukket for tilgang, ved jeg. Man kan ikke, altså, der er lukket. Der er ikke plads til flere. Okay. Så øv. Okay. Ja. Hvad hedder det? Jeg tænker på, man kan ikke bare komme. Man skal have et kort og en nøgle. Man skal have en nøgle og være medlem, ja. Okay. Har I andre arrangementer? Altså, hænger I ud over at være her? Der er nogle samlings... ja, der er nogle tidspunkter, hvor der er noget fest. Ja. Og fest? Er det nøgenfest? Nej. Nej, okay. Så er det ikke, fordi vi er ude i, at man er nudist, når man vinterbader? Nej, overhovedet ikke. Jeg tror ikke, det er badeudtøj. Ja, også fordi det er så koldt, så det bliver badetøj bliver koldt. Altså, normalt vil jeg jo ikke have tøj på. Det er kun på grund af... Ja, det er klart. TV2. Bliver man ikke syg af det? Altså, det var min første tanke, var det her. Nu skal jeg herud. Altså tværtimod tror jeg, at jeg har i hvert fald mærket, nu har jeg kun gjort det halvandet år, men jeg har været meget mindre syg, end jeg plejer. Jeg er ikke forkølet på samme måde, som jeg er, og det er der mange medlemmer hernede, der siger, at man er ikke syg på samme måde. De der små forkølelser og sådan noget. Okay.
Du har det varmt. Du skal ikke lige ud og... Det er sjovt, du siger det, for jeg har det sindssygt varmt. Men det er jo bare... Lige ved døbe, så. Det hjælper meget lige at komme i vand. Det er helt vildt varmt. Ja. Jamen, jeg tænker, at jeg kommer tilbage næste år, når jeg har fået lidt mere mod på det. Det er godt med dig. Ja, jeg ved det godt. Det lyder bare som om, jeg løg. Lover du det? Ja, jeg lover det. Og jeg tager te med. Okay, det er godt. Tak.